Hej og hjertelig velkommen til afsnit 7 af Danmark mod nye mål. Vi skal tage ud til en startopstilling til den store kamp mod Spanien. En kamp, som et eller andet sted nok ikke har en helt stor forventning til at vinde i hvert fald. Men bestyrelsen, de mener i hvert fald helt sikkert, at det skal vi. Vi skal præstere noget mere. Så det blev utroligt interessant. Så jeg har valgt at lave en lidt mere defensiv taktik. Så jeg er spændt på at se, om mit hold kan spille sådan lidt mere defensiv orienteret. Dalsgaard havde en rigtig god kamp i sidste kamp, så han får lov til at... Nej, det var nok træt, så jeg tror faktisk Peter Ankersen på højre bakken. Inde centralt, der skal vi have Simon Kjær nu, sammen med... Jeg tror, han skal være derinde sammen med Andreas Christensen, hvis han er klar. Det er nogenlunde. Venstre bakken. Det er lidt mere defensiv venstre bakke, vi skal bruge, så jeg vælger at starte med Christian Pedersen. Ikke en erfaren herre, 24 år. Spiller sådan til gengæld rimelig mange kampe i The Championship 33 for Birmingham. Hvilket, det synes jeg faktisk, det er okay. Dybdeliggende playmaker. Lars Schöne skal ligge ned og rydde op nu. Han plejer normalt at være god som offensiv. På den centrale midtbane, Delaney. Felt til felt. Så vil jeg gerne have Eriksen som fremskudt. Playmaker på den centrale midtbane i stedet for. Vi skal have højkant, der vil jeg gerne have Robert Skov igen. Spiller en rigtig god kamp. Så vil jeg ud på venstrekanten. Der vil jeg gerne prøve med lidt hurtighed, og så prøver vi Fischer ud på den her venstrekant. Og helt oppe i front, der skal vi prøve en... Yusuf Poulsen har spillet rigtig godt for sit klubhold også jo. Faktisk skal spille til at komme til Tottenham, kan jeg se. Spillet 25 kampe i Bundesliga, scoret 16 mål. Det er ret fantastisk. Vi har også en Nicolai Jørgensen, vi kunne sætte ind. Han er også eftertragtet i blandt andet Newcastle. Vi har en Dolberg, som også har en mulighed selvfølgelig. Ja, han har ikke spillet super godt. Så bedst angriber i PT, det er faktisk Josef Poulsen. Jeg tror også, det er ham, vi vælger at starte med. Man skal spille som fremskud, det er ikke lige hans bedste rolle, men det er den rolle, han får lov til at spille i dag. Godt. Jeg tror, det bliver startopstillingen mod Spanien. Lidt mere defensiv orienteret af startopstillingen. Hvilket jeg tror vil være meget godt. For vores hold. Vi spiller godt nok. Vi spiller på hjemmebane, og selvfølgelig det er en kamp, vi burde måske vinde, men jeg tænker også, at vi skal ikke angribe helt vildt. Vi skal passe lidt på os selv i sådan en kamp her. Vi er ikke favoritter, men det er faktisk ret tætte odds. Så og Spanien, de har jo vundet over... Hvad må det? Irland eller Liechtenstein? Vi prøver at se, hvad har de spillet. De vandt 2-0 over Irland. Ikke det vildeste resultat, må man sige. Så vi har chancen for at vinde over dem, det er helt sikkert. Den skal vindes i parken. Det bliver spændende. Ja, jeg tror på jer. Så er det der. Og så er vi klar. Det kan være, vi lige skal se, hvad den stiller lige op. Det kan vi ikke se der. Nå, det kommer nok senere. De har De Gea på mål, Sergio Roberto, Javi Martinez og Ramos på den centrale, Nacho, Busquets på den defensive, Saúl og Koke, Vitolo, Isco og Diego Costa i front. Det er også giftigt holder med. Der skal have koncentration. Smeichel var tæt på at lave fejl igen der. Ikke vildt med ham, Smeichel. Virker meget usikker. Synes jeg godt nok. Andreas Christensen. Så er det fremme. Eriksen. Schöne. Går meget langsomt der. Delaney. Ud til Fischer. Så er det frem Fischer. Så skal den over til Sjøs Poulsen. Kommer der. Samler op igen. Ind til Eriksen, der scorer til 1-0. Parken eksploderer lige nu.
Da. Det er vigtigt. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og så godt skyde Poulsen, og det er også godt set, Eriksen kommer ind der fra midten af og score. Så vigtigt, mand. Rigtig vigtigt. Vi dominerer faktisk lidt i forhold til skud. Det er jo dejligt, at vi kan gøre det på hjemmebane. Delaney er lidt træt. Vi skal bare koncentrere os nu, drenge. Ikke lave nogen fejl. Ingen fejl. Hvis vi kan tage den her mod Spanien, så er det et godt skridt imod EM, vil jeg allerede sige nu. De andre modstandere i gruppen, det er rimelig overkommelige modstandere. Og så handler det altså om at vinde stort over Liechtenstein, der skal scores med mål. Sjøne. Så kan Roberto lægge den ind over til Isco, der scorer til 1-0, eller 1-1. Lidt tamt forsvarsspil, vil jeg sige. Delaney tager ud, sætter Pierre Emil Højbjerg ind i stedet for. Robert Skov har ikke spillet sin bedste kamp, sætter Pio Nacisto ind i stedet for. Gider ikke se målet af Isco, det er ikke det værste. Lige nu ligger vi helt lige med Spanien. Har skudt mål mere end Spanien har. Eriksen med frispark. Ui. Ikke langt fra, nej. Jeg tænker faktisk, jeg vil lige tage Josef Poulsen ud, måske. Eriksen er stræt. Han skal blive ind i Eriksen. Så tager vi Nikolaj Jørgensen ind i stedet for Josef Poulsen. Ui. Det er jo Koster. Dumme. Bip. Får et rødt kort nu. Vigtigt. Det betyder så også, at Eriksen er skadet, og vi har lige taget en udskiftning. Nikolaj Jørgensen, så vi kommer også til at spille en mand mindre. Det var ikke helt lige det, der var meningen. Lad os koncentrere os lidt. Asensio. Koke samler op. Det giver med udspark. Martinez. Ind til Sergio Ramos. Ud til Nacho. Asensio. Ankersen kommer. Og takler rigtig godt. Ankersen indover. Fischer helt alene. Scorer til 2-1, mand. Sådan. Godt, Fischer. Ankersen der, sidste. Og så Ankersen igen, ligger han langt over. Han ser Fischer helt fri derovre. Og så ligger han bare perfekt ind. Vigtigt. Nå, så får vi Fischer rødt kort nu. Ja. Anden gule kort i kampen. Nu er vi presset. Ultimativo. Så har vi en sidste her, som ikke lige ved, hvor vi skal spille henne. Du skal spille en offensiv midtbane. Det tror jeg ikke, han kan, men det får han lov til nu. Vi har Eriksen, der er blevet skadet. Vi har Fischer ude med et rødt kort. Sjøne ind over med den. Nu er vi to mand i undertal. Eller en mand i undertal i forhold til dem, men vi har to mand ude. Så bliver lidt noget til bankbold her til sidst, og ja, det koster os. Jo. Nu skal vi tabe den her. 2-2, det er fint. Det er fint mod Spanien. Ja, det går nok. 2-2 bliver det. Det er egentlig okay, synes jeg. Mål er Eriksen og mål er Fischer. Det er to Ajax-drenge, der kommer i gang. Begge, der må forlade kampen tidligere. Eriksen er skadet. Vi må se, hvad han har fået af skade. Fischer karantæne en kamp. Ja, det er da ikke så meget at gøre ved. Vi må lige se Eriksen. 2-4 uger, så han er klar igen. Meget hurtigt. Vi skal først spille i juni, og vi har marts nu, så det vil sige april, maj, juni. Ja, så er det lang tid til næste omgang af landsholdsfodbold. Der kan ske meget.
med spillere og skader og så videre, men jeg synes, det hold vi udtaget den her gang, det var faktisk et rigtig, rigtig godt hold. Og vi er nok også, ja, vi er stadig usikre, men jeg tror stadig bestyrelsen, de er jo okay tilfredse med os. Det er den der Nations League B, der tynger os lidt. Den skulle vi have haft mere ud af. Det må vi gøre næste gang. Der er ikke så meget, det gør. Vi ligger nummer 12 på verdensranglisten. Jeg tror faktisk, vi rykker lidt op i forhold til sidste gang, vi så den. Der lå vi nummer 14. Så ligger nummer 2 lige nu. Det er jo fantastisk. Så jeg tror, det var det for nu. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Og håber, I nytte det. Husk at trykke follow og så videre. Gør det godt. Hej hej.